til dig. Vi skal ud og sejle på et stort sejlskib med master så høje som grønne tårn. Du kender sikkert den slags mennesker, der kan fortælle gode historier. Den slags historier, som er spændende, får dig til at undre dig, og som gør dig vildt nysgerrig. Der var en gang, hvor jeg var ombord på et skib. Sådan nogle historier kan Theodors seje sejlermoster Lola. Der var så meget vind, at vores sejl det blev reddet i stykker. Land i sigte! Tag med Theodor på eventyr og lær om livet til søs. Theodor, vil du hjælpe mig med at holde roret? Min mosters historie. Snart i Ramachan.